Sådan der. Så må vi se, om vi kan. Det er helt vildt. Det er nærmest, at man kigger ud over en kløft, så klart er vandet. Ja. Skal jeg tage padlen? Ja, så... Ej, hvor er det vildt det her, mand. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det er simpelthen så vildt. Der er 2 store drenge på tømmerflåden her. Kan du padle? Ja. Hvis du padler i venstre side, så kan jeg padle i højre. Ja, fint nok. Bare padle. Nej, det var det her højt. Vi sejler på søen nede i Tuna Hestberg-minen. Det er stort. Og vi er 80 meter under overfladen. Og vandet her, det er så klart, så man kan se 30 meter ned. Det er lidt svært at bedømme nu her, for der ikke er noget lys under. Det er det vildeste, jeg nogensinde har oplevet. Paddle. Bare stop lidt. Bare stop lidt. Ja, det er jo. Jeg er fri her. Nej, hvor er det vildt. Nej. Prøv at se, om man kan filme ned her. Man kan ikke se noget, der er ikke lys nok. Men tro mig, når jeg siger, at der er langt ned. Det er nærmest som at kigge ud over en klippeskram. Ja, bare giv den gas, jo. Herude tror jeg godt, du bare kan padle løs, så er der ikke nogen fare for, at vi går på kanten nogen steder. Man kan opfange en ugle. Og her der går kanten op ned i bunden. Der er en masse små skærver. Du skal sidde stille, Jo. Giv den gas. Giv gas. Nedenunder os her, når vi sejler over nu, så kan jeg se, at der er en gang ned. Og hele minen, der er blevet dykket ned til 150 meters dybde, det vil sige 70 meter vand. Det her rum er kæmpestort.
Der er ikke noget lys, det har jeg ikke set. Det er strybræt derinde. Ja. Gengas. Hvad siger du? Jeg skal tage et billede. Nå, du vil tage billeder. Jaha. Det hørte jeg, fik lige fat i det. Der er sgu en hej. Hej. En bolighej. Der er uler i mosen. Jeg tror, jeg skal få et stop. Jeg tror, jeg skal herover. Nej, vent lidt, der er noget blad. Skal den op hit? Hvad vil du have den, Bjørn? Og se den her i hørnet. Der. Playa del Tuna. Ja. Hver gang jeg er kommet med til, så var det altså fint. Jeg går lige tilbage, Bjørn, så hiver du lidt op. Det var jättebra. Så hold det. Hold da kæft.